Før du starter din make-up-lægning, er det vigtigt, at du har en ren og fugtig hud. Brug nu en concealer, som er lidt lysere end din hudtone, for at fjerne mørke render, røde pletter, bumser og hvad ellers du har, du ønsker at dække. Brug dine fingre, en svamp eller en pensel til at smøre concealeren ud på huden med. Det er vigtigt, at du bruger lidt af gangen, og så kan du jo altid tage lidt ekstra på, hvis det ønskes. Tag din concealer og kom rundt omkring næsefløjen, og igen ton farven ind på huden. Det er meget vigtigt igen, at man ikke kan se forskel fra concealer til hud. Når du vælger din foundation, er det vigtigt, at du lige laver en lille prøve omkring kæbepartiet, som du kan se. Matcher farven din halstone? Er det den rigtige foundation, du har valgt? Er den for mørk, så skal du have den lysere. Er den for lys, så kan du lige klare den. Fordi man kan altid gøre den lidt mørkere med en solskinspuder eller en puder. Kom din foundation rundt omkring på ansigtet, og igen brug din pensel som en foundation børste til at påføre det hele ud med. Du kan jo også vælge at bruge dine fingre til at smøre foundation på ansigtet ud med. På den måde varmer du din foundation ind på huden. Hvis du vælger at bruge dine fingre til det, sørg for at have rene eller desinficerede hænder. Når du skal til at bygge dine øjenskygger op, er det vigtigt, at du har nogle gode redskaber, det vil sige gode pensler. Start med at tage lidt øjenskygge på penslen på den ene side, og dub den stille og roligt på øjelåget. Ønsker du at gøre effekten større og mere intens, tager du bare mere øjenskygge på. Hælder lidt af gangen end for meget, så du nemmere kan styre looket. Derefter kan du tage en mindre pensel og komme øjenskygge på den, og påføre den helt ind ved næseryggen. Og sørg for igen at tage din øjenskygge hele vejen op til selve brynet, hvis det er den lyse farve. Det er altid godt at have en ekstra ren pensel til at blende og tone øjenskygge ud med. Især når du skal lave en globelinje og kant i en anden tone. Tag igen din tynde pensel og kom din mørke øjenskygge omkring vippekanten, som om det er en eyeliner. For at vise dig globelinjen, åbn øjnene, kig lige ud i spejlet, og så kan du lave en effekt under selve brynbenet. Som du kan se her, det er indhakket der er din globelinje. Tag igen din tynde pensel, kom den brune øjenskygge på, og lav en streg under de nederste vipper. For at få det her look Christmas Delicious fra Max Factor, vælges der nu at bruge en flydende eyeliner. Tag din flydende eyeliner og lav en tynd streg helt nede ved vipperodet, som du kan se. Start udefra og kør ind, og så kan du køre den indfra og lidt ud. Husk på altid at komme lidt produkt på ad gangen og bygge op. Det er vigtigt, især når du bruger en flydende eyeliner, at du laver tynde og små fine streger og linjer. Så kan du altid gøre det ekstra tykt ud i siden. For at lave buen ud i siden, åbn øjnene, kig lige ud og form den linje eller bue du ønsker, der skal skabes til dit look. Løft gerne i øjelåget og kør stregen hele vejen ind ved næseryggen. For at fuldføre eyelineren, åbn øjnene og kom din eyeliner ind i krogen, som du kan se. Det giver dig et meget harmonisk og lækre look. Når du skal tegne din bryn op, kan du vælge en brynblyant, som har en kost eller en kam i den anden ende.
Start med at frisere dine bryn op, og derefter tegn brynene stille og roligt op, og følge brynets form, hvis de er plukket og har en fin form. Heller lidt af gangen end for meget. Og derefter tager du din kost eller kam og friserer brynene opad og ud, så du får tonet brynfarven ud. Når du vælger at bruge din mascara, er det vigtigt, at du tager lidt på ad gangen igen og kører nogle zigzag-effekter. På den måde, når du zigzagger din mascara, så får du adskilt dine vipper, og du får meget mere farve omkring hver eneste vippe. Du må også gerne tage din mascara og komme den på for oven og ned efter, og derefter nedefra og op efter. Du kan ikke give looket nok mascara. Mascara er ens bedste ven. Det åbner op for øjnene og for looket. Du kan jo altid vælge at bruge 2 forskellige slags mascara. Den ene til at give fylde, og den anden til at give længde. Brug din mascara på de nederste vipper. Før du starter med at lægge din rouge, er det vigtigt, at du ved, hvor din rouge skal lægges. Lav en streg under selve kindbenet, som du kan se. Og find ud af, hvor din kindben og kinder ligger i forhold til dit ansigt. Tag din rougebørste og kom lidt farve på ad gangen. Byg effekten op stille og roligt. Det er vigtigt, at du holder det område der, det højeste del af kindbenet, frit for farve. Der kan du nemlig vælge at holde det lyst med en lys perlemorsskygge for at give et friskere look. Brug en hvid eyeliner til at komme på i den våde kant. Det åbner op for hele øjet og giver dig et friskere look og mere kontrast til den sorte liner. For at få de røde klassiske læber, vælg en rød læbestift, en rød lipliner og en pensel. Mina starter ud med at bruge læbestiften først. Hun bruger penslen til at påføre læbestiften på med. På den måde får du farven ned i rillerne på læben. Og sørg for at dække hele læben ud med farven. Brug nu din røde lipliner, som matcher læbestiftsfarven, til at tegne og markere læbekanten op med. Liplineren er med til at holde på læbestiften i løbet af aftenen eller dagen, så din læbestift ikke flyder ud. Og sørg også for at blende læbestiften ud sammen med liplineren. Og husk at bruge din pensel til hele tiden at blende og tone ud med. Det er så Max Factors julelook 2009 Christmas Delicious. Jeg håber, du har fået inspiration nok til at prøve det af, og god fornøjelse med det.